står her foran Jelling Vandværk, hvor vi kan se det gamle vandværk herhenne. Og i Jelling har man besluttet sig for at bygge et nyt vandværk. Og i den periode, hvor vi skal bygge, der har man ikke noget vandværk i Jelling, og man har heller ikke nogen nyforsyning til Jelling fra andre byer. Så vi har lavet et containeranlæg til dem, som skal forsyne Jellingby med ren drikkevand i et års tid, eller indtil næste Jellingfestival, hvor det nye vandværk det skal stå færdigt. Vandværket det er bygget i en container, som er isoleret, og der er affugtning i, der er varme i, så den kan klare en vind over også. Og vi har nogle rør, der går ind i containeren, vi har noget råvand, vi har noget rent vand ud af containeren, vi har noget skyllevand ind i containeren, og vi har noget skyllevand ud af containeren, som går til fældebeholder. Ligesom et traditionelt vandværk, bare bygget ind i en container. Jeg skal ind og kigge på sagerne. Som I kan se, så er det jo ret godt pakket. Det er jo kun en 20-fods container, hvor det hele det står ind i. Og vi har et vandværk herinde, der kan lave 60 kubikmeter i time i parallel installation, eller 30 kubikmeter i time, som får og efterfilter. Og i det her tilfælde, der kører vi med anlæg, som får og efterfilter. Anlægget er jo egentlig bygget op som et ganske almindeligt traditionelt vandværk med alle teknik, der nu hører til dagens standard. Vi har en styretårn her med PLC-styring. Fuldstændig overvågning. Vi kan overvåge det hele hjemmefra, så alle alarmer de går til stilling til vores serviceafdeling. Skulle det være noget i vejen, så kan vi sende service, men det løber der ganske kort tid. Filterne de står herude i den her side af containeren, og vi har et forfilter, vi har et efterfilter, hvor vi fjerner jern og mangan og ammonium. Vi har et skylleudstyr, vi har et frekvensstyret skyllepunkt, det sidder hernede. Og så har vi en skylleblæser, der står herovre, så vi har luftskyld og vi har vandskyld, som man også kender. Derinde, hernede i hjørnet, der kan vi se to iltningskompressorer, som anvendes til iltning. Det er to oliefri kompressorer, som kører samtidig med at filtre det i drift. Oppe i hjørnet der har vi et affugtningsanlæg, samt at vi har et tørt og godt klima herinde i containeren, når nu den er i drift i sommervarmen. Når vandet det forlader filtrene, så for en sikkerheds skyld, rent bakteriologisk sikkerhed, har vi et UV-anlæg, så vi får en desinfektion af vandet, inden at det går ud af containeren og går over i deres eksisterende renvandsbeholder, som er en udendørsbeholder og som kan bibeholdes i hele byggeperioden.